Jeg kan lige så godt være ærlig og sige det, som det er. Jeg er ubeskriveligt hype over at skulle lave den her video til i dag, mine damer og herrer. Som titlen simpelthen siger, det er, det var en video, som jeg aldrig nogensinde før troede, jeg skulle lave på min kanal. But here we are. Fordi, mine damer og herrer, som I nok ved de fleste af jer, jeg spiller ikke super meget Food Champions, men jeg prøvede det her i weekenden, og jeg fik altså her også, hvad der er min bedste rekord nogensinde. Mit bedste sådan resultat, jeg har haft i Food Champions. Og det er basically det, jeg vil tage igennem i dag. Hvor vi egentlig bare, jeg har samlet nogle highlights fra nogle få af kampene. Nogle af dem, hvor jeg føler, der måske var noget fedt at vise, eller der var en god grund til at tage det med på den ene eller anden måde. Så ja, I kan lige hurtigt se holdet på skærmen her først og fremmest. Det er det hold, jeg har lavet en squad builder på. Så gå ind og tjek den video ud, hvis det er noget, I har lyst til at se. Og ja, uden at bruge så meget mere tid på andet, lad os da bare komme direkte i gang med videoen. Så vi kan se, at vi starter ud med den allerførste kamp her. Og det her, det er selvfølgelig bare post-commentary, jeg sidder og kommenterer inden over her. Og det starter egentlig stille og roligt ud med, at vi spiller den godt rundt. Wijnaldum finder Dina Tarle, som gør det til 1-0 her. Så god start, vi kommer på. Vi fortsætter selvfølgelig bare og lægge pres på modstander her i anden halvleg. Laver vi igen et lille frækt opspil. Wijnaldum, der finder Dinatar, eller Berardi, undskyld, Berardi var det, som gør det til 2-0. Og vi fortsætter altså det gode, den gode steam, vi er gang i her. Di Maria modtager bolden her. Theo Hernandez får bolden, sender den bare stille og roligt frem til Dinatar, der igen finder Berardi, som gør det til 3-0. Og lige en hurtig ting, jeg vil have, I skal bemærke her, det er, at Berardi carried for syg, da jeg lavede squadbilleren dengang, der sagde jeg egentlig ikke så meget om Berardi. Han var mere sådan lidt en, okay, han var en okay spiller, I guess. Jeg svæver, han har fucking carried i den her, i hele den her Food Champions weekend her. Og så kommer vi lidt til lidt sjovt moment her. Det her, det er kamp 3, mener jeg det er. Jeg vandt den første kamp, og så tabte jeg den anden kamp, tror jeg det var. Og så finder jeg lige pludselig min modstander bare at give mig et free win. Jeg sidder og spiller den rundt sådan nede i forsvaret først, indtil jeg så ser, hvor han laver offside-fælder, han trækker målmanden ud af en mulighed. Jeg ved ikke, hvad fanden der brokker. Okay, så vi får et free win, så først og fremmest bare lige hurtigt give. Det er jo ikke bare brugt den her til lige at give shout-out til folk, der rent faktisk giver free wins derude. Fordi jeg hader, når jeg går ind i en kamp, og folk bare quitter. Bare sådan, så går jeg næsten ned og skruer til selvmål. Så shout-out til ham med for at gøre det. Vi hopper altså ind i næste kamp her. På det her tidspunkt er det så kamp 4, det her, hvor jeg har en rig, der hedder 2-1. Hvor vi egentlig starter godt ud igen. Berardi får scoret. Desværre får min modstander hurtigt udlignet med Stoikov. Han havde generelt et virkelig godt hold. Han har også spillere som Jairzinho og Gerrard og så videre. Så mange icons på det hold her. Puyol også. Men det stopper altså ikke også. Berardi igen, som jeg siger. Læg mærke til det. Han var et beast i den her Food Champions weekend her. Altså jeg aner ikke, hvor det kom fra. Fordi som sagt, da jeg brugte holdet først og lavede squadbilleren, var han var decent, han var fint, der var ikke noget der. Men nøj, hvor var han vild hele den her weekend her. Og vi fortsætter altså bare. Trippier, meget heldigt mål. Men det bliver altså Berardis hat-trick. Mine damer og herrer, hat-trick nu allerede i kamp 4. Og den mand, det er ham, vi har at takke for. Ja, det gik så godt. Lad os bare sige det sådan. Selvfølgelig mange af spillerne bare gode, men Berardi var den helt store overraskelse for mig. Og her får vi altså et rage quit, som gør, at vi ender med at gå 3-1. Og vi hopper altså ind i kamp 5, som var den sidste kamp, jeg spillede her på aftenen. Det var fredag aften, jeg spillede de her kampe her. Der møder vi altså en rimelig svær modstander. Han starter med at gøre det til 1-0, flot opspil han laver. Og vi er altså også lidt dumme at smide bolden væk her. Og det der, det er bare køligt lavet, Neymar smider den til Politano, som... Politano har været sindssyg. Hver gang jeg har mødt ham, så har han ødelagt mig. Så det har virkelig været en god speciel for folk, der har lavet ham. Men vi giver selvfølgelig ikke op. Genie gør det altså til, reducerer til 2-1. Så jeg tror igen, der er lidt håb her måske. Okay, who knows. Men ja, så giver jeg så en mål væk. Min modstander kan virkelig bare gå igennem med Neymar. Og han var altså også bare vild. Det var også et godt hold, vi mødte den her, den her kamp. Jeg har så ikke så meget at sige til det. Men igen giver vi altså ikke op. Vi fortsætter i anden halvleg her. Bukayo Saka lægger den ind til Dina Tarle. Og så er vi altså med igen. Kun et mål bagud nu. Fortsætter med at lægge pres. Og det starter altså med et opspil helt ned fra målmanden af. Kaster den ud til Saka. Dina Tarle sender Berardi i dybden, som vi ved har carried indtil videre. Og han fortsætter altså med at gøre det her. Lille fræk chip. Laver lige en 1-2 mål over i gang. Why not? Og så hætter den altså ind til 3-3. Så bliver det altså tæt her. Vi er i 86. 20. minut nu. Min modstander har John Spark, og så ved vi hvad der sker. OP, L2 ydersideafslutninger og Rodrigo de Paul gør det altså til 4-3, og det ender altså med, som vi kan se efter de første 5 kampe, som sagt, der går vi altså 3-3.
2, og vi fortsætter med at spille. Desværre går det ikke så godt. Jeg taber faktisk 2 kampe i streg, så jeg ender med at gå 3-4, og så kommer vi altså ind i kamp 8 her, hvor det igen så svært ud. Vi kommer bagud 1-0 efter en lille halv time spillet. Vi fortsætter dog på lige inden anden halvleg. Lige der blev flot til halvleg, hedder det. Gør det så til 1-0 med Gini Wijnaldum, så er vi tilbage igen. Men min modstander fortsætter bare med det gode spil. Her smider vi bolden lidt dumt væk. Og så er det altså Freddy Ljungberg, der gør det til 2-1. Og der troede jeg altså lige igen, vi var ved at smide det, men så bliver der så lige lavet en masterclass her af mig. Læg lige mærke til det her. Vi skifter en Joao Felix Winter Wildcard til i stedet for Bukayo Saka, og så rører der så lige en Messi Team of the Tournament World Cup, tror jeg det var. Skifter vi altså ind i stedet for Dinatale, og det starter så ud med Messi allerede meget hurtigt. Lige sætter hele forsvaret, lidt heldigt kommer igennem med den selvfølgelig, så er det Berardi igen. Who else? Hvem ellers end selvfølgelig The Legend himself, Berardi, står der altså 2-2 nu. Og som om det ikke var nok, så er der så også Joao Felix, der lige laver en lille fin aflevering til Messi. Sætter Kyle Walker fuldt, eller hvem fanden var, jeg tror det var Bobby Moore, faktisk sætter ham fuldstændig, knalder den op i krydset til 3-2 til os. Og så er vi altså i front, og der skulle selvfølgelig også lige lukkes og slukkes. Og det bliver der altså også her. Gini Wijnaldum, der bare presser på, får en 1-1 mod Keeps, og ham chipper vi selvfølgelig stille og roligt. Så står den altså 4-2 til os. Og vi springer videre, jeg går faktisk på en virkelig god sejrsteam her. Vi vinder kampen, så vi kommer på 4-4. Og så vinder jeg faktisk 3 kampe igen ud over det i streg. Så 4 kampe i streg, hvor jeg ender med at gå 7-4. Hvilket var min rank, det er at gå ind i kamp 12. Hvor jeg dog møder en modstander, der havde et rimelig godt hold og generelt bare spillede virkelig fint. Og vi kan se, at han kommer selvfølgelig først og fremmest 1-0 på 1-0, som vi så før, og gør det altså også til 2-0 her. Og spiller den egentlig bare rigtig godt rundt. Gjorde det svært for mig. Han var svær modstander, ham her. Men igen, som vi allerede så i kampen, jeg viste før, så giver vi altså ikke op. Berardi igen, der bare kæmper. For at lige sætte en afslutning i stedet. Meget heldigt ender den forfødende af Bukayo Saka, og så står det 2-1. Og så igen tænker jeg, yes, vi er tilbage i det igen. Men nej, det skete ikke. Han spiller den virkelig godt rundt og fucking Politano igen. For fuck's sake. Så står 3-1 pludselig til min modstander, men igen giver vi ikke op, bro. Come on, vi er fucking back on it igen. Giver den så til Joao Felix, vi har skiftet ind her. Og igen er vi meget, meget heldige med den retur, der lander lige for fødderne af Di Maria, der lige sådan kan guide den i mål. Men vi er tilbage i kampen, og vi laver et fint opspil på kanten af feltet her. Ender med at lægge den i fødderne til Smolarić, som jeg også har skiftet ind. Smolarić har jeg brugt i virkelig mange af mine kampe lige pludselig, for jeg fandt ud af, at jeg havde ham liggende i klubben på lånkort. Så why not? Og han endte altså med at være den helt store held for os lige pludselig. Her får han altså bolden igen. Gør det til 4-3, og så tror jeg selvfølgelig, den er lukket og slukket. Nu kommer vi altså på 8-4 lige pludselig, med en sejrstreak på 5 sejre i streg. Så sker det her. Og jeg fatter ikke, hvordan man skal. Ærligt, er der nogen, der kan fortælle mig det ud? Hvordan fuck forsvarer du mod det her? Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Han knaller bare bolden med mega hård fart ind i hovedet på Cordoba, der gør det til 4-4. Den går i forlænget spilletid, og hvad sker der? Først og fremmest, prøv lige at spole tilbage og se det der igen. Hvad fuck lavede Alisson, min keeper? Jeg rykker ikke på ham. Han går selv ud. Alisson går selv ud. Og så er der bare åbent til Politano. Igen fucking Politano, der kan sparke den ind. Og gør det altså til, hvad var det, 5-4 tror jeg det var, eller sådan noget i den stil. Og det ender altså også med, at min modstander vinder kampen desværre. Og som vi så lige før, så går vi altså ind i kamp 14 med en rig, der hedder 7-6. Så lige pludselig gik jeg altså fra, jeg var 3-4, så var jeg 7-4, så tæt på at være på 8-4, og så taber jeg i stedet for, ja, 2 kampe i streg, andet med at gå 7-6. Men vi er altså inde i den næste kamp her, som sagt, kamp 14, og jeg ligger stadig okay til, at jeg godt kan nå de 11 wins, så jeg er selvfølgelig optimistisk endnu. Vi er lidt heldige med det her mål her, gør det til 2-1 lige inden der bliver fløjet til pause, og så se det her. I swear to God, jeg peger stikket tilbage mod Alisson, i stedet for at aflevere Trippier den på tværs ind i min modstander, og så gør Dimitri peger det til 2-2, som om det ikke var slemt nok. Jeg har været i cruise control hele den her kamp indtil videre, og så lige består den 3-2 med 20 minutter igen, og der var jeg presset. Tænk, okay, nu har jeg altså tabt 2 kampe i streg, jeg gider ikke tabe den tredje nu, så jeg går 7-7, det skal bare ikke ske, og det gør det altså heldigvis heller ikke. Di Maria, iskoldt, hold overhovedet koldt her.
og sætter hele forsvaret. Spillerne til Dina Tarle, der gør det til 3-3. Og vi er altså ikke done endnu. Joao Felix her, mine damer og herrer, vinder bolden. Lægger den til Dina Tarle, som finder Shmuel Alex, som jeg igen var begyndt at bruge. Som endte med at være fucking vild for mig. Han afgjorde så mange kampe. Var ved at afgøre kampen før, kan man sige. Og afgør altså faktisk den her kamp. Og nu holder vi lige en lille pause. Fordi som I kan se, vi springer lidt pludselig meget. Det der, det var kamp 14, hvor jeg vandt. Så vi gik 8-6. Det der så sker her, det er, jeg har selvfølgelig 6 kampe tilbage. Jeg ender altså med at stå i en situation nu, hvor jeg har 45 point. Jeg er altså 9-9 lige nu. Det vil sige, jeg skal vinde mine 2 sidste kampe, som I kan se. Jeg havde 2 kampe tilbage. Jeg skal vinde dem begge to for at få 11 wins. Jeg var 9-9, 2 kampe igen. Og det her, der var altså bare pres på. Der bliver presset til det yderste. Jeg ved godt, vi springer en del kampe over, men der var ikke så meget at sige til dem. Der var måske en enkelt kamp, der var meget spændende. Men jeg tænkte, det her, det er altså the real deal nu. Vi står som sagt 9-9. Og vi står altså nu, jeg skal bruge 2 sejre. Jeg er yderst presset her. Kan mentaliteten holde til det? Vi kan i hvert fald se, at jeg ender med at gå 2-0 rimelig tidligt i kampen. Bukayo Saka, vil jeg lige hurtigt sige, han var en spiller, der var sådan okay for mig i løbet af Foot Champions. Men de 2 sidste kampe her, oh my days, han steppede op. Lavede det sidst før, og her truller han altså også bare ud på kanten af feltet her. Sætter forspilleren fuldstændig, finder Di Maria, gør det til 3-0 her. Og så er der altså lidt ro på næverne igen. Jeg tænker, den her kamp, den er efterhånden lukket og slukket. Og som om det ikke, hvis man ikke er sikker på det i forvejen i hvert fald, så sker det her. Berardi, der slår til igen med et saksespark den her gang. Fantastisk mål. Og så står den altså 4-0 lige pludselig. Så ved jeg ikke lige, hvad der sker her inden pausen. Jeg ved ikke, jeg står og spiller lidt pæk åbenbart. Og så tager jeg min keep ud, og så står den lige pludselig 4-0. Det var lidt dumt, men så må jeg jo lige slå til. Og igen restore min 4-målsføring. Så hvorfor ikke bare give den til Di Maria ude på kanten af feltet, der igen laver lidt lækkerier, en lille fin finte, lækkert forarbejde, sparker den ind til 5-1 til os. Og min modstander har lige lyst til at lege med en sidste gang, så det får han da en god tackling af Rydiger. Mané finder altså stille og roligt Musa her, der gør det til 5-2, men det bliver altså kampens resultat, 5-2 til os. Og så har vi altså den aller sidste kamp igen, stort pres på. Som sagt, hvis jeg går 10-10, så har jeg bare, jeg tror det er det bedste, jeg har fået faktisk 10-10. Det er 9 wins eller 10 wins, jeg i hvert fald har fået som mit bedste før. Så det her, det er det, som det hele ender på. Det her, det er min 20-0 kamp, altså come on. Og kan I huske, hvordan jeg sagde, Bukayo Saka steppede op? Det gør han i hvert fald også her med en lækker basse op i krogen. Og så er vi altså på 1-0 og har kurs mod de 11 wins. Og den kurs bliver altså endnu mere præcis, efter vi gør det til 2-0 med Di Maria. Og vi fortsætter allerede igen her, stadigvæk i første halvleg. Gini Wijnaldum, en lille lækker dribling, finder Di Maria, ligger den på tværs til Dina Tarle, så står den 3-0. Og her tænker jeg, der skal den altså være lukket og slukket. Min modstander gav ikke op, han fortsatte med at spille, og derfor tænker jeg, så lad os fortsætte med at score mål. Så Dina Tarle får bolden her, og Dyrklin lægger 1-2, han laver med Di Maria, og så går den altså ind til 4-0. Og det der sker herefter, det er det helt store mål. Min modstander rage quitter, mine damer og herrer. Og dermed, som vi kan se her, så får vi altså, jeg ved ikke hvad de her rang hedder, så det er åbenbart rang 5. Jeg har ikke styr på, hvordan om det går op eller ned eller whatever. Men vi kan se rewardsene her. Jeg får 2, hvad hedder det, picks af 84 plus spillere. Jeg får 3, hvad hedder det, full champions picks, eller inform picks. En 50k-pack, en 125k-pack og den her Premium Team of the Week-pack sammen med 30.000 coins. Så ja, mine damer og herrer, mit bedste Foot Champions resultat nogensinde. Og det her, det var egentlig bare mig, der sad og kommenterede. Lad noget post-current kommentere over kampene. Jeg ved godt, det ikke er det mest spændende at sidde og se på, men jeg satte det mindst med Elgato til at optage i håb, om der kunne ske et eller andet, det kom der altså her. Så det er det bedste, jeg kan give jer. Som sagt, fremadrettet, vi har egentlig også snakket lidt om det på podcasten i den seneste episode, hvordan at man måske, jeg måske skulle kigge på, om jeg skulle finde på noget andet, lave nogle challenges, eller sidde og spille live, stream kampen. Jeg ved ikke, hvad jeg kommer til at gøre, og I skal ikke forvente, at jeg kommer til at streame dem i hvert fald. Det er bare ikke mig, men lad os nu se. I hvert fald så skal der ske et eller andet, så jeg kan gøre det lidt mere spændende fremadrettet. Men for nu så var det det for den her video. Hey, mine damer og herrer, så ja, tak fordi I så meget. Mit bedste resultat nogensinde. Hvis I vil se rewards, så kommer den video ud på kanalen i morgen, så den kan I se frem til. Det er anyways, er der ikke at sige, en tak fordi I så meget alle sammen. Peace out.